får vi sparket i gang i derby nummer 133 i historien mellem FC København og Brøndby. Gabriel over mod Cornelius. Får den lagt fint af til Elyounoussi. Robert over for Villadsen. Robert ind til sit højre ben for afsluttet. Og Mads Emil videre til Elyounoussi. Igen Mads Emil Madsen. Afslutter fra distance. Nu her. Stor redning af Patrick Pence på afslutningen fra Mads Emil Madsen. Skud. Mardo Wimmer, en redning fra Patrick Pence. Han rammer den godt. Mads. Og det bliver Marko Divkovic, der kanonerer bolden over mod det lange hjørne. Alves kommer i vejen igen. Super forsvarsspiller Alves. Narti. Fortsat Narti, der afslutter. Mads Emil Madsen ind til Achouri. Achouri afslutter. Og de vil gerne have et straffespark i FC København. De mener, der er hånd på bolden. Og vi får den her. Ja, der er hånd på for Alves. Ja. Hånd på for Alves. Ekstremt afgørende moment det her. Hvor er det utaknemmeligt at være forsvarsspiller, hvis der bliver dømt straffe her. Der er straffespark til FC København. Alves. Larsson sætter den stensikkert ind. 1-0 til FC København. Ja, jeg synes, man kan mærke det i jubelscenen også, hvilken forløsning. Fukuda. Fukuda med en afslutning. Narti på anden bolden. Klarsson. Han har lavet mange fejl efter, han er kommet ind. Klarsson, det er helt vildt. Ja, flot at have det. Jakob